Jeg har kraft, det var sådan et par store ægekræsblanker på møder, altså. Det er simpelthen... Jeg håber, det er en dut væk, der er med på af. Alex, kom her. Det er skjult gas. Kan du komme ned på bunden og gå, du? Det må da være, hvis der kommer nogen. Nej, det er bare begyndt at sige det. Prøv så det lort der væk, mand. Nej, men det gør jeg heller ikke. Det er derfor, han kunne låne. Prøv at sejle nu. Så giv den lidt gas. Giv den lidt gas. Så skal vi lige have start for. Så start den for den. Mikkel, prøv lige at trække det lort derind. Sæt dig ned for helvede. Nej, ikke den der. Ja, især så sæt dig ned, gutter. Vi er jo midt på vand, jo. Sæt dig ned. Den her, den ligger Det var meget. Det var ikke så lækkert. Så finder vi et øltøj. Er der ingen varme skål her? Nej, den er på for. Tak for det. Den er selvfølgelig ud, det kan skælde også. Prøv lige høre her. Ja, det er fordi, den der er kort. Høj, skipper. Høj. Jeg starter med den her op også. Prøv lige at få den der ned. Hej! Jeg går lidt fremad, det, Kalle. Ja. Jeg er ikke den blå, den ikke skal jeg mig her, ikke? Nej, det er godt ud, jeg ikke. Hvad? Nej, jeg skal bagved jer. Hvorfor gør du det? Nej, hold op. Hvad mere du vil se? Bare sejl for helvede, de slår sig alligevel. De skal jo dø af et eller andet. Vi kan have begge to samtidig. De skal dø af et eller andet. Sejl for helvede. Så det er ligeglad med dem, det er mere med badring, ja? Når jeg er færdig med noget øl, så kaster jeg bare dåsen op i luften, tror jeg nu i hovedet på dem. Det er fandme fedt. Nu skal vi ro ind.